Er der nogen tvivlsspørgsmål? Bash, fordi jeg gider ikke, at du bliver sur på mig igen. Hvem tager først? Du må gerne vælge din art. Ja, kom. Jeg ved, du prøver at lade omvendt, så jeg tager den der. Ikke noget tyggegummi. Åh, tyggegummi. Kom se. Hey! Ja! Han går jo! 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 Hvad dømmer du? Omvold! Fuck, det er svært. Ben er jo herovre. Nej. Rolig nu. Yeah! Og Pit. Ja! 5-2 Adams. Ja, kom sæt dig på. Det var noget tid. Det er nej, jeg synes bare, det er fedt. Det kan ikke niveau mod. Jeg kan godt lige være seriøs. Ja. Så er der bøjle. Ja, Pete, mand.